Hvilken anden måde adskiller sig så i den måde, som I arbejder her på, i forhold til, hvad du hører rundt omkring i andre klubber? Hvad er det, I gør her, da jeg så arbejder? Jamen for det første, altså det jeg sådan lige kan høre, det er jo på især den individuelle opmærksomhed til træning i forhold til, at de har deres fokuspunkter til træning, som de får til hver træning. At de får klip efter træning i forhold til, hvad næste step er for dem, i forhold til rettelser, taktisk adfærdsændring osv. osv. Og det samme på baggrunden af kampe, der sender vi det også. Jeg tror, at kampe det er meget normalt, men på træning det er vist ikke så normalt, og det er en ekstra ting, som vi lægger ind her, som betyder meget for os, men også bare en indgroet del af måden, vi gør det på, fordi vi ved jo, at skal vi konkurrere med de klubber, der ligger over os, så kan vi jo ikke gøre det på budget, og vi kan ikke gøre det på kvalitet af spillere, bare sådan lige. Så vi bliver nødt til at være bedre end alle de andre til at udvikle.